Action. Og god aften. God mandag aften. Det er simpelthen mandag den 30. december. Klokken 5:30. Og det her er måske årets sidste Monko madskole, for jeg tror ikke, jeg regner. Jeg står ikke og laver varm mad i morgen aften. Det tror jeg ikke. Det er lønningsdag i dag. Min pension er kommet. Jeg har været 3 gange i ud at handle. Jeg har været 2 gange i Lidl og i Netto, det lød voldsomt, men jeg skal kun køre for 400, men det er fordi de ting, jeg har købt, har været meget tunge. Jeg har købt 4 kilo kartofler for eksempel, gulerødder, og har købt mælk, og har købt 4 liter cola. Og så fik jeg også købt noget, det er jo nytår i morgen, det er nytår, så, men jeg går ikke i gang med at spise noget af det der. Så jeg tænkte på, at jeg har en stykke med medisterpølse for 3 dage siden, jeg og stik. Jeg tænkte på at holde mig til min plan, og simpelthen koge en chardris, og simpelthen få det spist. Jeg har faktisk masser af rød. Jeg skal så huske, at jeg skal låne lidt rødkål hver gang. Så jeg har altså masser af rødkål. Der er noget tilbage her, min spand rødkål, min mor havde med her. Jeg har simpelthen også købt et glas nede i Lidl dag med til 6 kroner. Der er flere af de her, Lidl har de her til 8 kroner stykker, så jeg tror lige, jeg køber også en ekstra af det. Men lad os lige få lavet bankklat rødkål. Altså i forhold til rødkål, i forhold til rødbeder, så er der i hvert fald blevet træt af rødbeder i forhold til rødkål. Det smager meget bedre. Har faktisk nogle rødbeder her. Jeg ved ikke, om de er åbne. Den er ikke åben her. Har faktisk glas rødbeder her. Det er helt på min YouTube-channel. Har også nogle syltede, men det må jeg få spist ud af. Nogle syltede gurker. Det er til lav på steg. Det må jeg få spist ud af. Jeg synes bare, at tage hul på et glas ad gangen. Jeg kan spise de der syltede gurker først. Men så skal jeg have en friskbakket lav på steg. Men lad os bare få skyllet. Men det er bare sådan en aftenvideo. Men det kommer så nok lidt sent, fordi jeg lige optaget en ny version. Jeg købte alle de der Dungeon-spil, og så har jeg optaget med det her videokamera. Jeg har lige siddet og optaget det her. Det står faktisk der endnu. Jeg så optaget på det her, men man kan ikke læse, man kan næsten ikke læse noget. Med det her actionkamera skærm står meget tydeligt, så jeg har lige optaget en udvidet version med videospiller på 20 minutter på den her, så det er 2 gange 20 minutter. Jeg vil have ladt det op, og klokken er lige ved at være 5:30, og nej, det er der noget slut, jeg siger, der vil være 6:30. Så jeg kan faktisk godt lade det der kamera op til 6:45 eller sådan noget. Og så kan jeg faktisk nå at spille 3 timer igen, for eksempel det der Dawn of Man. Jeg går ikke i gang lige med de der dungeon-spil i dag, så jeg har en lang vinter endnu. Så men det vil jeg gøre, når jeg er sådan færdig med Dawn of Man og et eller andet, det finder jeg ud af der, så. Men lad os da bare optage noget mere video, når du er i gang. Og det er så årets sidste Monko madskole, den her. Lad os få læse noget. Jeg skal selvfølgelig bruge det rødkål, når jeg laver mit tilkøs. Men jeg tror, det holder sig bedre rødkålen i glasset. Jeg skal ikke spare på det. Ej, der er i hvert fald rigeligt her. Men jeg skal da ikke spare på det. Jeg tror faktisk, det smager godt bare med karriris, og så rødkål, lun rødkål helt over risen, og så ketchup. Ovenpå, og måske omvendt karriris med ketchup, og så lun rødkål henover. Det må vi lige prøve. Lad os lige få smidt rødkålen ind her. Og det er faktisk det, jeg gør nu så. Det kan vi så bare lave nu. Karriris. Vi skal bare stege. Nej, vi skal ikke stege nogen ris. Koge nogen ris. Yes, beklager, jeg er ved at blive gammel. Jeg ser tit, når jeg slutter på mine videoer. Jeg siger forkerte dage og kalder kartofler gulerødder, kalder jeg kartofler og opvendt. Så
Det bliver nok værre, jo ældre jeg er. Yes, lad os bare lave en pizza-ris. Men indtil videre er det gået godt nok. Altså, jeg har fået min pension, jeg har lavet budget. Jeg kan lige betale det hele igen på torsdag. Og min YouTube-penge er kommet i dag. Jeg har været på min netbank. Jeg har under 1000 kroner tilbage nu. Jeg har også under 900 kroner. Jeg har under 900 tilbage til resten af januar. Men jeg har også 400 kroner i på. Og jeg har også lige handlet for 400 kroner. Jeg har toiletpapir og alt sådan ting har jeg. Og plus, jeg skal hæve nogle penge på min kasse, hvis den der er minus 20.000. Når jeg betaler afdrag på den, så kan jeg hæve det der til rådighed, jeg ved ikke, 1.400 kroner. Kan jeg hæve de penge, det koster så 400 kroner. Men det kan jeg selvfølgelig ikke gå mere minus. 20.000 kan ikke gå mere minus, så det kan ikke blive værre. Det kan ikke blive værre, end det er nu med den kasse. Så har jeg selvfølgelig den anden, den bruger jeg så slet ikke af. Den må jeg helt glemme at bruge af. Det er minus 3.000, den skal jeg betale ned på 0. Yes, det vil jeg tage. Det kan jeg ikke betale. Jeg kan ikke betale 20.000 tilbage med renter. Bare næste år, så skal jeg betale 2.000 om måneden. Det kan jeg ikke. Så det er noget, jeg kommer til at skal bruge flere år på. Yes, lidt kaj. Yes, det var bare det, og så er der faktisk lige ris bare koges op her. Og så skal vi have en, lad os tage den store tallerken. Fordi vi har det der rødkål, det er simpelthen glemt. Vi skal simpelthen med magisterpølsen, skal jeg selvfølgelig lunes. Jeg kan have en kold magisterpølse. Så lad os tage en lille tallerken til den, så den ikke bliver brandvarm den her. Der kunne jeg godt lige have gemt et stykke mere fra det andet der. Den er for lille, den der. Ja, det kan jeg ikke gemme. Så er der rødtål og magisterpølse. Jeg er sat over her med 90 grader. Skal det her faktisk bare koges op her. Og så mangler vi en kniv og gaffel. Yes. Men gør den her klar her. Den skal åbne sådan helt. Okay, altså, man, nogle gange det er nemmere bare at mase en kniv ned i. Man kan ikke få fat. Det er nemmere bare at jogge noget kniv ned i her. Yes. Det her. Yes, det er noget af det billige. Det er helt tilbage fra min YouTube-channel, men det er jo noget, der holder sig. Ja, nu vil jeg begynde at skide skruen på. Så holder sig mega lang tid. 02.20, okay, det gjorde den så ikke. Holder sig til februar 2020. Dem har jeg vist ret mange af, så den skal jeg så også have brugt. De holder sig så, ja, ikke så lang tid, så. Hvor mange flere? Jeg har et par stykker mere, men det er altså nogle til 6 kroner stykker, så kommer nok til at... Jeg har faktisk nogle her, det har jeg. Jeg har tre her. Også glas Asia, som YouTube tjener. Jeg har også noget pastasovs. Skal jeg også, men det må jeg lige kigge på en anden dag. Jeg begynder at rive det hele ud nu. Jeg har også et glas rødbeder der på min YouTube-channel. Men der er for tre mere ketchup her. Yes, det må jeg lige kigge på. Jeg ved ikke, om jeg har flere. Nej, jeg har ikke flere ketchup. Der er tre mere ketchup. Men det var så min mandag aften nu. Klokken er ved at være så småt ved at være 7. Det passer heller ikke. Klokken er 5 minutter over 6. Yes, godt.
Nå, nu er den over lige over 10 minutter. Men det var en af mine uendelige antal mongomadskoler. Og jeg kan lave en video mere, når jeg spiser. Yes, nu fik jeg da gjort det i hvert fald rigtig godt. Og kost.